Og nu har jeg lige stadig pillet de der røde løg også. Hvad har I gang i nu her? Vi har simpelthen gang i en almindelig grøn salat. Vi har lavet to slags salat og en kålsalat. Og så en ganske almindelig grøn salat, hvor vi har sådan noget som løg, rødløg og forårsløg. Og så noget hjertesalat og så en rigtig, rigtig lækker dressing til. Er det noget salat, I plejer at lave, eller er det helt, helt nyt fra de Meyers madhus, de er her? Altså, det er helt klart fra Meyers madhus, så vi har nok ikke lige lavet lige præcis den her salat, men den er rigtig, rigtig lækker. Det er ananas, der er blevet restaureret i brun farin, eller karamelliseret, som man kalder det, og så er der kommet friske æblestykker i, som får lov at du blandt rundt i det varme, og så er det drysset med lidt kokosmel. Og så bliver det serveret med en creme fraiche med vaniljesmag i. Vi har lavet en indisk ret her, en sådan indisk klassiker, en vegetarret, så det er en gryderet på røde linser. Og det er egentlig ikke så meget mere end løg og hvidløg og ingefær, kokosmælk, tomat og røde linser. Det blev så også til en hel del. Og så sidst men ikke mindst noget garam masala, lidt curry og måske lidt chili, hvis man kan tåle varmen. Og så har man en fantastisk ret, som ikke behøver kød, men det kunne også være ret med en skive til. Vi skal kun tage besværsprøven et andet på. Og jeg synes simpelthen, at det er meget gange, at jeg ikke har det. Fordi...